Hej, og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg hedder Pia, og jeg er Palsgrab. I dag har jeg fået en pakke fra Hintes Hobbyverden. Og det er en forholdsvis ny virksomhed, som har med scrap-ting. Og det, de rigtig gerne vil kendes på, det er, at de sælger basis-ting. Det vil sige, det er selvfølgelig papirer og lim og dies og stempler og sådan nogle ting. Og de har også, jamen de har mange andre ting også. For eksempel Novo Drops, der har de også. Og jamen altså, hvad de ikke har, de har rigtig mange lækre ting, og så er det til fornuftige priser, så det er rigtig dejligt. Firmaet her, eller butikken her, er jo som sagt ny. Og de kan rigtig godt lide, hvad hedder det, Tonic Studio. Og det er jeg jo selv fan af. Jeg får jo selv månedspakke på Tonic Studio. Så jeg kan helt klart pakke op om deres passion for, Tonic Studio. Men i den forbindelse, der har de jo så sendt mig noget papir. Og jeg skal lige sige, det er Annette og René. Jeg har selv skrevet det her. Det er dem, der står for det. Det er søskendepar. Det er dem, der har butikken sammen. Og det her, det er deres visitkort. Kan vi se? Ja. Ja. Ellers hedder det bare hinteshobbyverden.dk. Jeg skal nok skrive det hernede under. Men lad os åbne op og kigge. Jeg har snydt lidt. Jeg har klippet den op, men jeg har ikke været inde og kigge i den. Nøj, de pakker jo alt sammen her. Hold da op, det er lækkert. Se lige her. To blokke af 24 styks. Wow. Jeg tænker også, at vi skal lave en konkurrence med det her. Jeg tænker, at der skal være for eksempel 4 vinder. Så kan de få et ark af hver. Så det vil sige, at det er 8 ark, de kan få. Og jeg tænker, at I skal lave en af de ting, som jeg viser i dag. Og jeg viser nogle stykker. Og jeg bruger netop det her papir her. Så lad os lige åbne op og kigge her. Hvordan de rigtig ser ud. Jeg skal vist lige have en saks her. Og når nu det er sådan noget fint papir, så tænker jeg også, så skal det også være sådan nogle fine ting, vi skal have lavet. Så jeg tænker, vi skal have lavet små tasker. Vi skal have lavet sådan nogle små albums. Sådan nogle lækre ting der. Og det fede ved det her papir, det er, at man også kan... skal jeg lige have lagt det her på? Det her væk her. Hvor kan jeg lige lægge det henne? Det kan jeg lige lægge herovre. Der man også kan farvelægge papiret her. Prøv lige at se her. Wow. Så er det på noget kraftpapir. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kan lige prøve at komme op her. Jo, det kan I godt her. Prøv lige at se her. Ej, hvor er det flot. Ej, wow. Og som sagt, så kan man farve det her både med... altså, alt alkohol vil jeg fraråde, og det siger de også selv... Det er, at hvis man farvelægger med noget med alkohol, så farvelægger det også de her fine folieting, der er på. Så det skal være noget, der er på vand. Altså vandtusser, det kan så være distress, ink og oxidblækken også. Det kan være for eksempel tombow-tusserne, dem her. Sådan nogle her. Det kan det også være. Eller bare almindelige vandfarver, eller ja, hvad ved jeg. Det er den første, så kigger vi lige på den anden her. Ja, jeg undskylder meget, at lyset går lige ned i. Jeg kunne selvfølgelig også bare have vendt et andet. Men jeg tænkte, ja, når nu det er Tonic Studio ting, så skal der også med Tonic Studio underlag, selvfølgelig. Det skal der matche. Lad os så kigge på den her. Den her er jeg meget spændt på. Den anden her var altså også utrolig smuk. Lad os kigge. Hold op. Hva?
Wow. Wow. Og det er så sort bagpå. Men det er sådan noget kraft. Hold da fast, det er flot. Jamen altså. Wow, siger jeg bare. Og der er 24 stykker i. Og det er det, der hedder Kraft Perfect fra Tonic Studio. Og der ved jeg også, at med netop dem her, der kan man også købe det enkeltvis, sådan så man ikke behøver at købe en hel blok ad gangen. Man kan nok godt det der med, at skal ud og have et stykke papir, og så ser man lige et eller andet, og så man bare, åh, der er bare to ting, der er bare så fedt i det her. Hvad skal jeg så med resten? Så man gider ikke at købe det. Men de findes også i A4. Og netop i A4, der kan du købe dem separat. Så det er et ark ad gangen, man kan købe. Og det er jo en fed ting, hvis der man kan gøre det sådan. Så sparer man også nogle penge ved at og ikke skal for eksempel bare henlægge noget papir eller sælge det til en anden eller et eller andet. Det er jo lidt kedeligt. Det er lidt fedt, at man så kan have de ting, man virkelig gerne vil have. Og skal jeg se. Jeg har lige lavet mig sådan en lille huskeseddel her, hvad jeg lige skulle huske at nævne. Det tror jeg faktisk var det. Og ellers så vil jeg rigtig gerne sige endnu en gang tusind tak til Annette og René for at sende mig de her to blokke her. Jeg er super glad for dem. Og jeg glæder mig bare så meget til at også skal give vinderne et stykke af hver her, så vi kan dele om det. Det synes jeg er så fedt. Men lad os prøve at komme i gang. Det første jeg tænker, det er, at vi skal have lavet sådan en, jeg kan tage den frem her, sådan et lille en her. Det er sådan en lille taskeagtig, jeg har siddet og prøvet at lege lidt med. Hvor det er, vi har sådan nogle harmonika-sider her. Den tænker jeg, at vi skal starte på. Og lad os se, nu lægger vi lige den her. Hvor kan vi lægge den, så vi kan hele tiden kan se den? Vi lægger den her. Derud. Så har vi den i billedet hele tiden. Nå, lad mig så se. Vi skal lave den her. Og der skal vi selvfølgelig bruge noget karton. Tada! Og hvad tænker vi af karton? Det skal jo være sådan en lille fin en. Måske med hjerter. Det kunne da være helt perfekt. Lad os se her. Vi tager en med hjerter her. Og vi skal kun bruge et stykke. Sådan der. Vi skal så lige have skåret noget selvfølgelig. Det er jo klart. Så jeg tager lige min skærer her. Jeg lægger lige det resterende karton her ud til siden. Sådan der. Og så tror jeg lige, at jeg prop bare en lige under den der, så vi er sikre på, at den bliver siddende. To sekunder. To sekunder. Kan vi bare se her. Jeg har jo det der lige man kan fjerne igen. Og det ligger nede under alle sammen her. Det er klart. Sådan der. Og skulle vi så ikke også lige bruge Tonic Studio Novolim med det samme, nu vi er i gang? Så det er den her. Det er fra Scrapbook Achieves Channel. Den sætter sådan nogle små dot ned under. Kan vi lige gøre sådan der. Og så tænker jeg lige, kan vi lige, jeg skal lige op og kigge her igen. Vi sætter den lige her. Dut. Så I er med i billedet. Annette og René. Jo, kan jeg lige lukke det igen. Sådan der. Og så skal vi jo huske, at den skal jo sidde rigtigt jo. Så jeg tænker måske, at vi skal lige lave noget af det her, den her oppe. Sådan så den også kommer til at sidde med hjerterne nedad. Ellers så ser det jo dumt ud jo. Tænker jeg. Så lad os lige se. Jeg kan sagtens have den her.
Sådan der. Jeg ved ikke, om vi kan se det her. Det kan vi nok ikke. Sådan der. Og den skal være 7,5 cm bred. Så vi tager 7,5 cm. Og det er ikke den, vi skal bruge. Wait. Det skal skære. Vi lægger det den her ud til siden. Sådan der. Og lad mig så se, Så skal vi have den den her vej der, så vi tager lige den der først. Og den skal være 2 cm. Passer det ikke meget godt? Nej. Den her siger godt nok mere end 2 cm. Cm. Ja, vi siger bare 5. Det er okay. Vi siger 5. Der. Og der laver vi så en skovlinje. Eller falselinje. Og så skal vi så have lavet den nederste her. Der er det kun... hvad er det, vi har her? 0,3 mener jeg, det er, vi har taget. Så er vi på 5. Så 0,3 siger vi bare 1, 2, 3. Der. Og den falser vi igen. Sådan der. Så har vi fronten, vi har nede under. Sådan her, så den vender den her vej. Og så kommer den til at vende på hovedet. Så skal vi lave et lille andet smart der. Og dog, hvis det nu er, man sætter det på et eller andet, så det er jo fint nok med, at det bare er sådan her. Sådan der. Hvor lang er den her så? Kan vi se her. 5,5. Eller 3 hedder det. Så skal vi have... Put. 10 på den anden side her. Og den er der til. Nu er jeg lige på hans mark her. Hvad siger vi her? Hvad er den? Den er på 6,5. Det her. 6,5. Vi laver den her til. Og vi kører den lige... Wip! Direkt op. Og så falder vi igen. Sådan der. Vi prøver lige at folde en gang. Nu sagde jeg bare lavet sådan nogle prøver her tidligere for at se, om det kunne lade sig gøre at lave det. Med ark, der hedder 15x15. Nej, det hedder de jo ikke engang. De hedder 15,2. Se her. Det passer jo perfekt, jo. Vi skal så lige have lavet en falselinje. Så man kan have ikke lavet den lang nok, eller hvad? Nej, jeg har det ikke. Jo, jeg har det. Jo. Det er rigtig nok. Sådan. Så skal vi bare lige finde ud af her. Den er 2 cm her. Der, og så falder vi lige. Sådan der. Så skulle den gerne være der. Og så er det kun her på bagsiden, den vender på hovedet, men det gør ikke noget. Sådan der. Så skal vi så ind og have lavet de her fine, fine nogen her. Og de skal hedde... Ja, hvad var det, jeg tog? 5,5 gange 5,5. Lad mig lige se, om det nu også er 5,5, fordi jeg laver dem ned til 5 i stedet for, så de ikke går ud over her. Det vil sige, de skal vende den her vej, og der skal de kun være 5. Kan den være 5,5 her? Ja, det kan den godt. Vi siger 5 her.
Og vi siger 5 på den næste. Sådan der, fordi så har vi hjerterne den her vej her. Den her venter vi lige til senere her, og så skal den her være 5,5. Og så skal vi score den på en på 7. 0,7 først. Vi tager lige 7 tabellen. Det var 7. Så siger vi 14. Så siger vi 21. Husk, det er millimeter, jeg regner. 21, den er der. 7, 14, 21, og så tager vi 28. Den er der. Lige den væk. 28, så skal vi op på 35. Hov. Så vi er på 42. Jeg har lige en hund, der snukker. Sådan der. Og så tager vi den på 49 som det sidste. Sådan der. Det samme gør vi så med den her. Den skal også være 5,5. Hov. Sådan der. Og så falser vi også lige den på 7. Det var 8. Det er 7. Så vi 14. Otteogtyve. 35, 42, og 49. Hold op. Så lærte jeg også lige syv tabellen her. Jeg lægger den her væk, den skal vi ikke bruge mere nu. Jeg tænker på, om vi måske kan få en lille magnet ind på. Fordi så skal vi jo nok gøre det allerede nu. Nej, ved du hvad, det kan vi også gøre bagefter. Det kan vi gøre. Nå, vi starter med at bukke den der ind af. Og så bukker man den bare hele vejen ned. Så vi får de her harmonika lommer. Vi laver så bare ikke mellemrum imellem. Altså laver skillevæg imellem. Det gider jeg ikke. Nå, vi tager noget novelin. Og så skal vi huske, hjerterne skal vende opad. Så det vil sige, at de skal sidde herinde. Jeg kan lige være sådan helt ned her. Sådan der. Og den skal være helt ned til. Virkelig helt ned. Der skal sidde så stramt som overhovedet muligt ned til. Sådan der. Så tager vi lige her. Godt med lim på. Masser af lim. Og så får vi, skal være sikre på, at det ikke sidder helt hullet til bult, og så gør man bare lige sådan der på sin hånd. Fordi så har man fået det tværet ud over det hele. Sådan der. Og nu prøver vi igen. Den skal helt ned til. Så tager vi den bare her. Og skubber den lige lidt ind. Sådan der ud til kanten. Helt ud til kanten. Sådan der. Jeg håber, det holder det her lim. Ellers må vi have fat på mit bogbinderlim. Sådan der. Så tager vi lige den anden side også.
Og husk, det er vigtigt, at man burde den der nedad først. Fordi det er dem, der skal ind og holde fast inde i selve siderne her. Jeg er med i, hvordan jeg gør det her, ikke? Jeg skal lige op og stå, ellers kan jeg ikke se. Altså, de er her, og så bøjer man den hernede først. Og så laver man ligesom den der harmonika her. Sådan der. Sådan der. Ja, jeg har glemt at prøve rigtig klar lak ovenpå, da det var, at jeg lagde min neglelak, så den er krakleret rimelig hurtigt. Og så fik jeg lige flækket min negl helt herned til, så det gjorde lidt ondt. Sådan der. Og så sætter vi lim på her, fordi vi skal have på ydersiden først. Sådan der. Og vi gør lige det samme på hånden her. Sørg for, at det er godt ude på det hele her. Og vi sætter den op til kanten her. Sådan der. Og skal vi have den. Vi skal lige have den bukket ud ind her. Sådan der. Så trykker vi bare godt til. Og som I kan se, så vender hjerterne den rigtige vej. Det er skismesmart det her. Vi tager så over i den anden side her. Og putter lim på. Nu er det lidt svært at putte den op på hånden, men vi gør det alligevel. Lige sørge for, at det bliver ud over det hele. Og sådan, så der ikke er for meget. Og så skal vi have trykket den her helt ned i bunden. Og det er lidt svært, når der er lim på. Og helt den på. Sådan der. Jeg kan miste høj op her. Sådan der. Så vi har den der lille buning hernede. Det er godt, at vi skulle have lavet den mere end en 3. 0,3 hedder det. Det kan være, at vi skulle lave den til 0,4 næste gang, vi prøver det her. Ho, kom lige ind på her. Nu kan vi ikke få hånden ind, så der tager jeg bare lige en finger her. Lige sørger for, at det er ud over det hele her. Sådan her. Jeg synes, det er godt sammen her. Nu skal vi have længere ud af. Kom så, lille ven. Den kom lidt for langt ind. Ned for neden. Skidt pyt med det. Nu skal man bare passe på, at man ikke laver det her sort. Sådan. Så har vi den her lille søde harmonikataske. Man kunne sagtens have falset lidt længere nede. Og man kan lave den sådan med en lille skråning på her. Kan vi lige se her, om vi godt kan lige... Sådan der. Jeg kan ikke engang fjerne det helt endnu. Det skal lige tørre helt. Jeg skal lige have en tår af min kaffe. Skål, ja. Sådan der. Og så kan man jo have den her lille fine en her. Som en lille hilsen nede i. Den er godt nok lige for lang. Kan vi se her. Den er 7,5. Så hvis vi siger 7,5 her. Ja. Oh. Det var ikke så godt. Og så siger vi 7 her. Sådan der. Der må have ligget et eller andet fnuller ned i. Lige så kommer vi på hver sin side af hjertet her. Sådan der. Og den kan vi proppe her ned i. Sådan der. Og så kan man lave dem her som små tags. Lad os gøre det med det samme.
Eller skal nu videre det? Det kan man lige så godt. Og bare se, så er der kun det her tilbage. Den her kunne vi jo lave som en sjov en her. Lad mig se, om jeg kan finde det. Sin tab noget. Jeg ved ikke lige helt, hvordan det fungerer, men lad os prøve ad. Vi sætter den her. Ja. Det var så ikke lige sådan, jeg havde regnet med, det skulle være. Nå, men vi kan da godt have den sådan her alligevel, kan vi ikke da? Sætter ned her. Jo jo, se, det kan man godt. Det betyder ikke noget. Nå, men så har vi den nede. Det tror jeg lige, jeg skal have lavet lidt mere med det her. Nå, så tager vi bare mit tagboard. Der har vi den her lille fine, eller de her små fine nogen her. Kan vi se, at vi skal ikke have så meget af. Vi skal have den helt op til jo. Jeg er ikke så vant til at lave de her på den her måde her. Og så vi kører den helt op til kanten der. Sådan. Vender vi den op. Og kører op til den samme. Den her. Sådan der. Og det gør vi lige også med den anden her. Helt op til. Jeg kan godt nok mærke den her. Sådan der. Vælter det hele døren ned på mig. Bare se, hvad der er tilbage af det her ark. Det var ikke ret meget, vel? Nu skal vi så lige lave et lille hul i. Hov, der skulle vi også have brugt den der. Nå, men ellers har jeg sådan en her fin en her. Men lige kan lave et hul med. Og der skal vi lige have den indenfor her. Eller her. Sådan der. Og så skal vi have noget snor i. Lad os kigge, hvad har vi? Og vi har den her lille fine en her. Der kan vi godt få til to ud af den her. Det kan vi sagtens. Det er, vi skal lige bruge lidt af dem der måske. Tag lige to her. Vi putter den ind i hullet her. Sådan der. Men nu laver jeg altså ikke noget ud af alle papirerne. Men jeg laver bare lige sådan, så man kan se, hvad man kan gøre ud af det, for eksempel. Nu var det også bare for at lave lidt anderledes, end hvad jeg plejer. Jeg plejer jo ikke at lave sådan nogle små, fine, fine ting her. Det er kun en gang, man lige kommer lidt ud af ærmet. Sådan der. Jeg kan også lige klippe den der skævt her. Nå, sådan der.
Så har vi to tags i. Så putter vi det her ned i. Bud, bud. Sådan der. Så skal vi også lige have en magnet i. Dem havde vi her på lampen. Her. Og der bruger jeg altså lige min... Den her... Glossy Ascent. Og vi tager den indenfor, så vi piller lige dem her væk, så vi ikke får noget på dem her. Det vil være synd. Det er det her. Så putter vi lige lidt på den her. Nå. Det gør vi måske ikke. Eller... Vi prøver igen. Nu kommer jeg med. Bare lige sådan en lille dutte på. Og den sætter vi hen på indersiden. Hov, nu har den på fingeren. Sætter vi den bare hernede i midten. Tag den nogenlunde i midten. Jeg tror, det er meget godt i midten her. Sådan der. Og så lukker vi ned her. Og så skal vi så se, hvor vi så kan plante den anden henne. Der. Det vil sige, at vi putter lige på den her side. Ui. Det er lige den der saks væk. Sådan der. Og så kan den få lov til at sidde og tørre. Så smart. Sådan der. Og så kunne man måske proppe en lille dims på. Vi smider lige det her ud her. Det kan vi ikke rigtig bruge. Det vil sige, at du kan godt bruge den her til en ETC måske. Lad mig se, hvad kan vi putte på? Hvad kan vi putte på? Ja. Ved du hvad? Jeg lader det lige tørre en gang. Og så må vi se, hvad vi kan putte på. Vi putter lige dem her i. Sådan der. Og så er der to små søde tag ned i. Sådan der, så. Sådan. Så lader vi lige den tørre en gang. Så der kan den her væk, fordi nu er den gjort. Så jeg ikke laver den en gang til. Nå, nu putter jeg den her ned i. I tilfælde af, at jeg lige skal bruge den igen. Så tager vi det næste. Og der tænker jeg, vi skal prøve at lave sådan en her. Sådan en her. Og der bruger jeg den her til at starte med. Eller jeg bruger den her som skitse, eller hvad det hedder. Et albumsagtigt noget. Jeg fik lige et eller andet sort på min nej. Mærkeligt. Jeg har ikke rødt med sort. Nå. Og den skal være i den her, tror jeg. Lad os prøve en af de bæreste her. Det ville da være super flot. Hvis jeg kan få den reddet af, det kan vi godt. Sådan der. Og nu er det her omslag. Ni gange ni. Så jeg tænker, at vi skal lige have det her lige med, der sidder her foran. Ni gange ni. Jeg synes, det ser lidt skævt ud. Vi tager hernede her. 9 gange 9. Så tager vi... 8,5.
15,2, så 7,5, 7,6. Der. Fordi de gerne vil være lige store, og det er de også. Godt, fordi så kan vi putte dem på her. Her. Og her. Og ved I hvad? Det gør vi med det samme. Vi tager den her. Det vil jeg gerne være sådan nogenlunde lige. Så det ved I godt, jeg ikke er god til. Men nu prøver vi alligevel. Sådan der. Og vi tager den anden her. Var det ikke den her vej? Jo jo. Nå, prøv. Lad os se. Det skal være herude af. Og helst lige så lige som overhovedet muligt. Der. Jeg tror, det passer meget godt her. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi måske skal have et enkelt stykke her i midten. Måske. Og den er 1 cm, så jeg tager. Hvor bred er den? Den er også 9. Vi laver lige en. Der er 9 her. Og så har vi 1 cm, så vi tager 8. 0,8. Og lægger på her. Og jeg skal lige have skåret lidt fra, kan jeg jo se jo. Jo, 1 cm var den her. Så vi skal lige have skåret noget fra. Pop, pop, pop. Jeg tror, vi tager 5 fra. Så må vi lige se, om det var nok. Og det var rigtigt. Super. Så tager vi lige det her. Sådan der. Så. Har vi et lille sødt album allerede her. Vi skal så have den her. Og den her har vi på 2 cm. Og så er den 9 lang. Så den her, den var jo 9. Den havde vi lige skåret fra jo. Og så 2 cm. Vi tager 2 mm fra. Så den hedder 1,8. Lad os se, om det er nok. Vi skal lige have et par millimeter fra her. Vi tager millimeter. Sådan der. Og lad os så se, om det ikke skulle være nok her. Og det er ganske fint. Jeg skal lige have bukket den her. Der brugte jeg bare lige en blyant. Jeg har bare lige kørt sådan her. Så den ikke får de der hårde kanter fra en lineal af. Det gør det lige også her med den her, bare lige for en sikkerheds skyld igen. Sådan der. Vi putter det her på. Hov, det var jo, det var rigtigt. Jeg skulle lige til at sige, at det var forkert. Men det var jo rigtigt. Se her.
Det passer meget godt. Og så tænker jeg, at vi skal have en bread i. Og vi har de her fine nogen, der ligger hernede i. Nu skal vi lige have to i. Kan vi se, det var to matte, og vi skal lige have også to på den anden side også, til at holde på det hele her. Gør låget, det satte jeg der. Og det er for Artemio, de der brads der. Jeg kan ikke sige brads, så kommer jeg til at tænke på de her bradsdukker, der var engang for mange, mange år siden. Jeg kan huske mine ældste niæser. De var helt vild med brads. Så det måtte faster her, jeg ud og købe jo, det var klart. Fordi de var da slet ikke forkælet. Nej, pjat. Nå. Lad os se, hvis vi siger her og her, så jeg tænker, den skal være her. Så gør vi det, at vi lige limer den først. Jeg håber, jeg kan lave huller i selv. Min mand, han er jo ikke hjemme mere jo. Nu kører han jo ude igen, så han kun er hjemme i weekenderne. Sådan der. Lad os se, om vi ikke godt kan lille huller her. Hvad er dem her? Hov, kan jeg vente noget? Skal vi have to styks? Jeg tror, det er meget godt her. Oh, det var hårdt. Fik jeg også hakket? Nå, det er der ikke nok at være. Ærgerligt. Oh. Vi skal jo helst gerne have dem til at sidde lige over for hinanden, jo. Er det der, Mon? Det tror jeg. Oh, jeg skal vist til at dyrke noget motion her. Nå, så putter vi dem her i. Vender vi den lige om og lukker den sammen her. Fordi så kan vi nemlig også putte papir i bagefter her. Sådan der. Så er den anden. Sådan der. Vi skal jo have nogle skrivefelter jo i. Og der kunne man jo sagtens lave det med en kant hele vejen rundt. Det kan man godt. Men det gider vi ikke. Det er et større projekt. Så fik jeg de der kanter i. Nå, pyt, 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 pyt. Nå, det her, det er ganske fedt. Det skal vi bruge lige om lidt. Det der var til års. Vi skal bruge dem der. Vi lægger lige den der ned. Lad os se, hvad skal vi have. Jeg har her. Det er den her, vi skal bruge den her størrelse. Up til. Og den her, den hedder 7 gange. Ej, det har været helt forkert mål, den her. Det er den her. Har vi ikke to af dem? Det skulle jeg da gerne have. Jo, dem har jeg her. Og de her, de hedder 8,5 gange 8,5. Og dem skal vi bruge to af. Og der limer vi ind her. Sådan der. Man kunne også lave det som en ekstra lomme, noget med at køre dem rundt sådan her, men det gider vi ikke i dag. Nu var det for at vise lidt om, hvad det var, vi kunne lave ud af det her flotte, flotte papir, som jeg har fået. Og det er hos Hinses Hobbyverden. Og jeg kan klart anbefale dem, de er rigtig søde, og så leverer de også ret hurtigt. Det er jo dejligt. Sådan der. Jeg vender den lige om. Sådan der.
fordi nu har jeg jo dem der, så jeg skal pykke med dem. Det ser man ikke, når musikken den spiller. Det er ikke sådan, man siger. Den er faktisk rigtig behagelig at trykke på den her. Den er ret blød. Den er dejlig. Sådan der. Man kan gøre det, hvis man har nogle guld. Det har jeg. Så skal I bare se. Det er også fra Tonic Studio. Se her. Nu. Det er de der sequins. Så kan man jo gøre det, at man putter et par stykker på herinde. Så kan vi putte tre stykker her. Jeg skal så lige have min pincet der med der. Og de er sådan nogle fine små nogle. Det er nok den store pincet, jeg har fundet frem her. Der er en tilbage, den lægger vi lige op, så vi ikke mister den. Sådan der. Og så tror jeg også, jeg putter hernede på. Der kom godt nok meget lim ud der. Jeg har set, at man kan få sådan nogle flotte trekanter, hvor man kan lige hælde nogle heroppe i. Men jeg har ikke fundet dem selv. Det er lidt øv. Fordi de kunne da være rigtig fede at have nu her, til de her. Så man bare lige kunne hælde dem op og tage. Så hvis der er nogen, der ved, hvor man kan købe sådan nogle af de der trekanter i plastik i hvid, så må I gerne sige til. Hov. Det var ikke meningen, at den skulle komme op på min hånd. Sådan bliver det. Sådan der. Så har vi her. Så skal den gerne kunne stikkes ind igennem her. Så vi skal lige have den arbejde lidt her. Sådan her. Fordi så vi lukker lige den her. Så der er den væk. Vi rydder lige rundt op her. Så jeg ikke gas og rode. Kan vi have sat den her på herude? Lad os se. Vi skal have sat den ind her. Der. Tænker jeg. Så kan man så selv skubbe den lidt længere ind, hvis det er det, man vil. Åh, skulle jeg nok ikke bruge det. Det der på endnu herude. Det skulle jeg jo ikke, nej. Pia, du er da også dum, men du har lov til at være. Nu falder alle de her af. Ved du hvad, det kan også være lige meget. Prøv man bare på til sidst. De vil ikke være på. De vil godt være på mine fingre. Jeg putter dem på til sidst. Se, når man har noget lim på fingrene, så kan man også fjerne det andet lim. Vi ser, om vi kan. Det kan vi ikke. Hvad gør vi så? Vi skal have dem lukket ordentligt fast på. Nå, jeg kan jo lige tage et lille stykke her til. Det passer næsten i størrelsen her, hva'? Det er vores 1 cm, så vi tager to fra. Sådan der. Og så tager vi et par millimeter fra. Sådan der. Og skulle den gerne passe her til. Men skulle tro, jeg har prøvet det før. Og ved I hvad? Det har jeg faktisk ikke. Jeg synes da lige, at jeg fik en lampe for meget i hovedet her. Gør jeg ikke det? Oh, jo. Oh.
prøve her. Jeg bliver nødt til at rejse mig op hver gang, jeg skal lige tjekke på kameraet, eller på min telefon. Jeg er ikke så heldig, så jeg har sådan et fint kamera. Men det kan jo være, at jeg får det på et tidspunkt. Det ved man aldrig. Nå, lad os lige prøve at lave et par huller her i den her. Vend den om. Åh ja. Hvis det skal drille, så skal det drille. Sådan der. Det kunne man bruge dem her for eksempel til noget hvad hedder sådan et shakerkort. Hov, vi skal jo bruge den igen jo. Vi skal jo have den her. Jo, så tror jeg lige prøver en blyantstreg på. Der. Men så at jeg kan finde det. Det er der altså ikke noget at gøre ved, at man kan se det igennem her. Sådan. Og så skal vi huske, at vi skal jo ikke have den bundet for stramt ned. Så det jeg gør, det er, at jeg putter dem igennem. Og så gør jeg lige sådan her, bare lige løst. Så putter jeg også lige den anden på. Fordi så gør jeg noget andet. Jeg kan bare se. Sådan der. Så løfter vi den lige ud her. Ind under. Jeg har måske allerede lavet den for stram. Nej. Sådan der. Sådan der. Og så gør vi lige sådan her. Går vi lige lidt. Det er okay, det må man gerne. Sådan der så. Den er stram nok der. Så skubber vi den bare op. Man kan også sagtens lige... nej, nu har jeg lige lagt min negl her. Lige tage fat med et par negl. Og så vippe den ned. Sådan der. Sådan gør vi også over i den anden side. Lige være sikker på, at de... klipper helt ned her. Og så gør vi bare det, at vi tager lige og sætter sådan en her på. Sådan der, ja. Så ser vi 1 cm, det burde være rigeligt. Og hvis ikke, så tager vi bare 1 cm mere. Det var rigeligt. Når man laver scrap, så synes jeg godt nok, at man begynder at få det der øje med sig med, at man kan se, hvornår der er 1 cm, og hvornår man har 2 og sådan. Jeg synes da, jeg bliver bedre og bedre til det. Det er så godt. Nu skal jeg bare lære at klippe lige. Jeg sætter tingene på lige. Så det er det næste problem. Nå, sådan der. Nu synes jeg, at den bliver stram igen. Det kan det ikke være rigtigt. Så kan man bare lige putte en dips ind under her. Bare lige løfte lidt op. Så trykker vi lige ned på den her. Og den er fin jo. Sådan der. Så har vi simpelthen et lille album her. Et lille guldalbum. Sådan der. Nå, hvad skal vi så finde på? Jeg prøver at se, hvad der var rester her. Så meget var der rester her.
Det synes jeg er flot. De små her gemmer jeg også lige over til den anden her. Fordi dem kan vi også bruge til et ATC-kort. Så laver jeg sådan et rest ATC-kort. Så smider bare dem derud. Wait. Det var resterne. Jeg glemte helt, at man kunne også godt lige have ordnet hjørnerne eller et eller andet. Ligesom på den her, der kunne man måske også lige have ordnet hjørnerne på. Men ved I hvad, det kan være det nå endnu. Lad os gøre det. Det ser så pænt ud, når der er runde hjørner på. Hvis vi ellers skal komme ned og få fat på den. Sådan der. Og der har jeg så taget den halve tomme. Der er jo nogle stykker i pakken. Og det er den her, der hedder en halv tomme. Sådan der. Hov. Så lader min tags helt ned. Lad jeg lige være med det, var. Jeg tænker på, at vi skal måske have en blomst på bagefter. Nå. Det var det. Så skal vi prøve noget helt, helt, helt andet. Jeg skal lige have lagt mit skærebræt væk her. Og så tager vi mit falsebræt. Jeg tager lige den her af og sætter herop. Så sidder der sådan nogle dutter. Det er bare lige til at nulle af igen. Sådan der. Jeg ved ikke, om I kan se det. Nej, jeg kan ikke se. Vi skal have det helt dernede. Må det ikke, at det hjælper, hvis det er, at man drejer bare lidt den her vej. Sådan der. Den kan jo ikke være her på, jo. Kan jeg forstå, hvorfor den ikke ville dukke? Nå. Nu skal jeg bare se løje. Men jeg har tænkt, at vi skal prøve. Vi skal da prøve at lave sådan en lille fin en her. Den er lidt svær at lukke på grund af, at jeg har det som papir. Jeg så den på Pinterest. Der var en, der havde lavet den. Og den så rigtig, rigtig fin ud, synes jeg. Så tænkte jeg, at det kan jeg da også prøve. Og så tænkte jeg, at det kunne da være en fed afslutning at lave på vores film her. Ja. Det man gør, det er, at man tegner op. Jeg ved ikke, om det er bedre, hvis man lige tegner op her. Man gør det bare lige her. Nu gør jeg det bare lige hurtigt. Vi laver sådan en firkant herinde i midten. Den må jo ikke bukkes eller noget som helst. Og så skal den bukkes her. Og her. Og her. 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 Og her. Sådan her. Så de her, de bliver bukket ned af her. Så gør de også her. Og de andre skal bukkes op af. Sådan der. Men jeg tænker, at vi lægger den øverst. Og så prøver jeg at falde sig ned i en af dem her. Og jeg tænker lidt, at vi skal bruge. Nu er det godt nok med sort baggrund, men okay, så kan man selvfølgelig bare prøve noget hvid bagpå. Ja. Vi tager også en her. Upti. Den her. Den er jeg blevet ret meget forelsket i. Den er godt nok flot. Og så også den med brikkerne her foran. Jeg er helt syg med det. Og husk nu, vi finder fire vinder. Så det er bare med at komme i gang med at lave en af de tre her, som jeg laver nu her. Nå. Vi sætter den her ovenpå. Og så gør vi jo det smarte, at vi bruger det samme tape, som vi lige har brugt til det der med at klistre på her på bordet. Og nu skal vi finde den igen. Den ligger lige her. Bare lige ude i hjørnerne her. Sådan der.
sætter vi det helt op til. Jeg tror, jeg har den helt oppe helt der. Sådan der. Så godt, som jeg nu kunne gøre det. Jeg tror, den passer meget godt der. Så gør vi det, at vi tager den her i midten. Sådan der. Der er tre og tre på hver sin side. Vi tager en sådan en her. En ciselerings. Halløj. Og så tager vi og kører ned her. Og nu skal vi jo gøre det lidt hårdt. Fordi vi skal ned og ramme kartonet der nede under. Det samme gør vi også her. Der. Så drejer vi den. Og det er mig selv, der har lavet den her sorte streg ned igennem. Fordi så kan jeg bedre finde ud af det. Jeg burde faktisk sætte nogle flere streger, men det har jeg ikke rigtig givet. Nå, så sætter vi ned her. Og ned her. Sådan der. Så drejer vi den på skrå. Så vi har den kant og den kant her. Man kan ikke rigtig se den nu. Men her og her. Sådan så den her den flugter. Og så skårer vi her. Og det passer med, at det er fra kant dertil til kant dertil. Og det samme gør vi også her. Fra kanten her. Og ned til kanten der. Og vi gør det igen til. Og så den sidste kant her. Tror jeg nok. Ja, så den sidste. Sådan. Så vi har taget den her, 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 her og ind i midten. Så skal vi også have lavet de andre her. Så vi tager her. Og skårer ned. Eller falser ned. Man kan også sætte falser ben, det bestemmer man selv. Men man tager den herfra og ned til hjørnet her, hvor den mødes hertil. Og hvor den så også mødes med den der. Og sådan gør vi på alle fire sider. Sådan der. Sådan der. Det er altid godt at lave en skabelon først, og så lægge det ovenpå. Jeg tror, vi har falser der. Har vi ikke? Jo, vi har. Jeg tror lige, vi skal gøre det en gang til der. Sådan der. Og så kan man også se, at vi har været alle stederne. Super godt. Så skal vi bare fjerne den her. Og så skal vi bare lige have fjernet alle de der små dutter der. Men jeg vil gerne scanne den her ind, så I har den. Og I skal huske, at kartonet, som I skal bruge, det er jo så det, der hedder, 5, eller hvad hedder det, 6x6 tommer. Det er reglen. Altså 6x6 tommer, og I kan bruge lige, hvad I har lyst til, om det er mønsterpapir, om det er almindelige papir, eller karton, eller... I styrer det helt selv. Det skal bare hedde 6x6 tommer. Og så skal I lave en af de tre her, som jeg viser. Jeg sætter dem op til sidst. Nå. Nu er det lidt svært at se her på den her side her. Så jeg vender den om. Så håber jeg, at man kan se det lidt bedre. Vi skal lige have den her med her. Sådan der. Det er den her, vi plejer at bukke. Hvordan er det så, vi gør det? Vi skal have dem der til at få opad og indad. Og ikke sådan. Nu kan jeg ikke huske, hvordan jeg gjorde det. Jeg må lige kigge på Pinterest hurtigt. Jeg håber, jeg stadig har den.
Den er der ikke. Den havde ikke gemt den. Nej. Nå. De her skal i hvert fald bukkes ned i, kan jeg huske. De her skal bukkes op af. Nå, vi kan lige starte med at bare bukke dem her. Så vi bukker herude siderne. Bukker vi den anden her. Sådan der. Sådan der. Og den sidste der. Og så skal vi også have bukket mine sider herinde i midten. Sådan der. Så kan man næsten fornemme den her. Bortset fra, at de så skal vende den anden vej indad, måske. Pia. Hvordan gjorde du det før? Var det typisk sådan noget, ikke? De skal vende nedad. Og de der, de skal vende opad. Sådan her. Ja. Se her. Jeg lige hælder i taler. Sådan der. Der var den. Så jeg tager bare lige lidt ud. Hov, nu klistrer det jo. Sætter vi den sådan der. Så vi skal have den her. Vi bukker lige det hele den anden vej. Sådan der. Og så bukker vi dem der. Den nedad. Den der. Den der. Vi holder den fast. Vi bukker den ind her. Og den op. Vi holder fast. Vi bukker den ned, vi bukker den ned, og bukker den op. Og så den der, så har vi den der. Det kan altså godt være noget af tricky spørgsmål det her, om at gøre det her. Jeg tror lige, jeg skal have faldet sådan her i. Og det her, det er bare en ganske almindelig, hvad hedder sådan en brevåbner, som jeg har arvet af min mor og morfar. Sådan der. Sådan. Så er den altså bare super, super fin. Så løg jeg. Så åbner man her. Og vi skal lige fjerne de der små dots der fra papiret af. Nu åbner her. Jeg prøver lige at tage det lidt tættere på, så I kan se det. I kan næsten se det, når jeg tager den op her. De her ude siderne her i midten, de skal vendes nedad, alle sammen. De andre, de skal vendes opad, så man næsten trykker dem sammen her. Og trykker den sammen her. Og skal jeg nok lige gøre det lidt anderledes. Så vi trykker den sammen her. Fra siden af og ind. Man drejer den fra siden af og trykker man ind der. Du lægger den lidt nedad her oven på hinanden. Du trykker den her ind og se, så kommer den helt automatisk. Tada! Og vi prøver lige hurtigt en lille sød blomst på den anden der. Jeg har lige sådan en her for Prima Marketing. Den vil være super, super sød herpå. Jeg har lige sådan en lille en her, tænker jeg. Man kan også vælge at proppe
en hank på, hvis man har lyst til det. Men jeg synes, den er sød sådan her. Oj, den skal vi ikke have. Vi skal have min Novoli. Sådan der. Og som I kan se, det er minimalt, hvad jeg har brugt ud over de karton der. Og alligevel har jeg tre rigtig flotte ting her. Jeg fjerner det lige her bare. Sådan der. Og jeg siger endnu en gang tusind tak til Annette og René fra Hintes Hobbyverden for de her lækre kartoner her. Eller kartonblokke hedder det. For dem der. Jeg er super glad. Og jeg synes, det er så flot af jer, at I vil give mig dem her. Jeg kan lige dem her lidt opad, så I bedre kan se. Sådan der, skal I se, det er for det og det. Og husk nu, I vælger helt selv, om I vil lave den der, eller den der, for at være med i konkurrencen. Og man skal bruge, hvad man har lyst til, men det skal hedde 6x6. Jeg skriver alt sammen under min film her, og jeg skriver det også inde på Facebook-gruppen. Den, der hedder Palscrap. Men nu ved I i hvert fald, at der er de her lækre papirer, der ligger og venter på jer. Så I har til og med, skal vi se. Det kan jo ikke tage så lang tid at lave. Nu har vi også en anden konkurrence kørende. Når jeg filmer det her, så er det den 14. maj. Og I kommer til at se den 17. maj. Så skal vi sige på mandag den 20. Mandag den 20. skal I have sådan her klar. Og så trækker jeg lod. Og der er 4, der vinder. Så bare krig skoene og se at komme fremad. Og ellers vil jeg bare sige tak, fordi I gad at kigge med. Og tak, fordi I alle sammen er her. Og jeg er rigtig glad for, at jeg har fået jer alle sammen som følger. Og jeg er glad for, at jeg har fået nogle sponsor. Det er dejligt. Det gør det lidt nemmere med nogle ting, vil jeg sige. Og tusind tak for alting. I må have det godt og pas